Jeg er født i 1975, og i 1977 havde den første Star Wars-film A New Hope premiere. Der gik dog yderligere en 5-6 år, før jeg så den for første gang. Men der var jeg så til gengæld også fuldstændig hooked. Jeg var totalt forelsket i prinsesse Leia og mindst lige så skræmt over Darth Vader. Men jeg var også super fascineret af en lille bifigur. Og jeg var så fascineret, at jeg endda forsøgte at bygge den ud af alt fra papkasser og duploklodser, legoklodser, Brio, Meccano, alt hvad jeg havde, jeg kunne bygge ud af, prøvede jeg at bygge den her figur. Og ja, mine evner rakte logisk nok ikke til at bygge den. Og der gik dog lige nogle år, før det ligesom gik op for mig, at det her, det kommer bare ikke til at ske. Så jeg droppede jo ligesom ideen. Men det har altid været en drøm for mig. Og nu er jeg jo blevet noget ældre, må man sige. Jeg ejer i dag et grafisk produktionshus, som foruden at have diverse former for udstyr til tryk, så har vi også en masse udstyr i form af CNC-fræser, vi har skæremaskiner, vi har UV-print og noget 3D-print. Og hvis jeg selv skal sige det, så er jeg altså også blevet noget mere nørdet. Ikke bare omkring Star Wars, men sådan noget som computer, elektronik og mekanik. Og generelt kan jeg rigtig godt lide at bygge ting. Og så er jeg også super kreativ. Da jeg så sad og så teaser-traileren for den nye Star Wars 9, Rise of Skywalker, her for en 6 måneders tid siden, så var det lige pludselig, at det slog mig. Hov, nu har jeg jo både evnerne og mulighederne, kvæg det udstyr, der er til rådighed i Media Mouse, at jeg faktisk kan få opfyldt den drøm, som jeg har haft, siden at jeg var de der 7 år gammel og så Star Wars for allerførste gang, og blev så super fascineret af denne her ene bifigur, at jeg ligefrem prøvede at bygge den ud af, hvad jeg nu engang havde af forhåndenværende midler. Men nu har jeg jo altså nogle noget bedre muligheder. Velkommen til Byg en R2-D2. Det her er et af arbejdsområderne i Media Mouse, og det er her, vi kommer til at bruge det næste lange stykke tid. Så du kan lige så godt vende dig til udsigten. Det her er nemlig ikke bare noget, der er overstået på et enkelt afsnit. Tværtimod, det kommer til at tage rigtig lang tid at bygge den her R2-D2, og derved kommer der også rigtig mange afsnit i denne her serie. Hvis du har fulgt med i min tidligere serie, hvor jeg byggede min arcade-maskine, så ved du måske også godt, at den var heller ikke bare en, der blev bygget på et enkelt afsnit. Det tog faktisk lidt over 2 år at bygge den arcade-maskine. Oprindeligt, da jeg startede med at bygge den, der havde jeg sådan ligesom planlagt, okay, det her det kommer nok til sådan cirka at tage et års tid at bygge den fra start til slut. Men det endte altså med at tage lige lidt over 2 år. Dog vil jeg så også sige, at en af grundene til, at det tog noget længere tid, var, at Media Mouse, som jeg byggede arcade-maskinen i, flyttede midt i det her projekt. Så det var også ens betydende med, at jeg simpelthen blev nødt til at sætte det på pause i en periode. Men nu går jeg altså i gang med R2-D2, og R2-D2 er altså et betydeligt større projekt end arcade-maskinen. Det kan godt være, at R2-D2 fysisk ikke er lige så stor som arcade-maskinen, men hvad det kommer til at kræve, bliver voldsomt. Så er du advaret, men det bliver også super fedt og super nørdet.
Og lad os bare tage fat på det nørdede med det samme. Historien om R2-D2 er den, at da George Lucas han lavede manuskriptet til den første Star Wars, A New Hope, som egentlig jo sådan set er 4'eren, men lad os ikke begynde at trampe rundt i det. Men da han lavede manuskriptet til den, der havde han en idé om, at han jo ligesom skulle have nogle figurer i det her univers, som ikke bare var mennesker og rumvæsener og sådan noget, men det skulle være nogle robotter og sådan noget, fordi det var jo ligesom i fremtiden, det foregik. Og derimellem opfandt han blandt andet denne her R2-D2-robot, som er en astromech droid. Det vil sige, det er en robot, som er bygget til ligesom at være en hjælpende hånd ude i marken, primært på rumskibe, enten i rumskibene, sådan, som altså ved at koble sig på rumskibet, og fungerer ligesom en form for ekstern computer, der ligesom kobler med rumskibets eget computersystem, men også ligesom være en form for bærbar computer, man har med rundt i marken. Og så er R2-D2 jo også sådan en form for, hvad skal man kalde det, en svejserkniv. Han har jo et utal af forskellige typer værktøjer, men primært er de værktøjer faktisk beregnet til, når han ligesom er på et rumskib, enten inde i rumskibet og kører rundt derinde, men også hvis han sidder, som han for eksempel gør på X-Wing-fighterne, hvor han ligesom sidder bag ved cockpittet, så kan han ligesom også integrere med computersystemet og være med til at styre det her rumskib. Men han har altså også de her forskellige hjælpemidler og værktøjer, som gør, at han kan lave simple reparationer på rumskibet og sådan noget, imens det flyver. Og George Lucas, han tager sig fat i en illustrator, der hedder Ralph McQuarrie, som har tegnet en hel masse af sådan nogle rumskibe og alt sådan noget. Han var vist nok oprindelig industriel designer, så han havde virkelig et godt øje for, hvordan sådan nogle ting de egentlig skulle se ud, for egentlig også at virke sådan virkelighedstro og ikke alt for fjern fra den her galakse. Og Ralph McQuarrie tegner så et meget kendt billede, eller maleri vil jeg mere kalde det, af C-3PO og R2-D2. Og det er altså første gang, at R2-D2 sådan rigtig får en form for udseende, som vi faktisk kan genkende i dag. Altså han ser lidt anderledes ud, og læg lige mærke til en ret speciel ting. R2-D2 har 3 ben, og det har han jo også i de endelige film. Men prøv at lægge mærke til fodsporene under ham. Han har ikke hjulspor, der burde jo have været 3 spor efter ham. Der er fodspor i stedet for. Det er simpelthen ting sådan, at R2-D2 han ligesom skulle gå. Han skulle simpelthen svinge sig, som om man gik på krykker, altså hvor man havde begge sine ben samlet, og så gik man så med 2 krykker. Det var sådan, at det var tænkt, at R2-D2 egentlig skal bevæge sig. Det er også derfor, at han egentlig har den måde at stå på, som han nu engang har, hvor han ligesom har de her 2 ben, der stikker bagud, og så har han det der ene ben, der stikker fremad. Det er jo rimelig uhensigtsmæssigt egentlig, sådan rent robotmæssigt set, så er det jo ikke en særlig snedig måde, han egentlig er konstrueret på. Men hvis han netop skal gå ved at, ligesom at svinge sig fremad, så giver det rigtig god mening, at han ser ud, som han gør. Så det er altså derfor, han ser sådan ud. Men da man nåede til at skulle lave de rigtige robotter til optagelserne, så fandt man ud af, at det altså ikke var særlig hensigtsmæssigt. Men over i England, der sidder John og John på Elm Street Studios. John Barry, han er production director, og John Stiers, han er special effects supervisor. Og de sidder altså på Elm Street Studios. Og der er måske ikke så mange, der er klar over det, men ret meget af Star Wars blev faktisk optaget i England. Og det var fordi, da George Lucas han ligesom skulle have fundet et sted, de kunne optage alle de her interne ting, hvor man filmer indvendigt i Dødsstjernen og i 1000-årsfalken og sådan noget, så havde han brug for nogle relativt store studier. Og Elm Street Studios var de eneste, der på det tidspunkt var store nok til ligesom at kunne rumme de her ting, og også kunne håndtere den produktion, som der var omkring at lave Star Wars. Og en hel del af de forskellige rekvisitter er også lavet i Elm Street Studios. Og John de bliver enige om, det der med at lave en R2-D2, som svinger, når han går, det kommer bare ikke til at fungere. Det kommer kun til at give fuldstændig uløselige problemer. Så sammen med Roger Christian, som er set decorator og har lavet nærmest alle former for kulisser til blandt andet Star Wars, der sætter de sig ned og laver en ny plan for, hvordan skal R2-D2 så egentlig fungere og se ud. Og de bliver enige om, jamen egentlig sådan som han ser ud, sådan lidt skraldespandsagtigt, det er egentlig okay, men der skal lige tunes lidt på det, og blandt andet skal han ikke svinge, han skal
køre hen ad jorden i stedet for. Og der blev så lavet en masse forskellige tegninger med udgangspunkt i den originale tegning, som Ralph McQuire havde tegnet. Og hvis man kigger på dem, så kan man også godt se, at den basale del af R2-D2 er der jo egentlig stadigvæk. Altså han ligner jo næsten det, som Ralph McQuire oprindeligt havde tegnet. Der er bare nogle enkelte ting, der har ændret sig. Men for eksempel det der med, at han har 3 ben, har han jo stadigvæk. Man er bare gået over til, at han ligesom skal køre i stedet for. Så fik man ideen også, at man blev nødt til at have noget personlighed i R2-D2. Det var noget, som George Lucas han ønskede. Og at kunne give noget personlighed i en robot, som ikke kan sige andet end bip og bot og sådan noget, og ikke har nogen former for ansigtsudtryk, eller nogen arme, den kan gestikulere med, eller noget som helst. Jamen, hvad gør man så? Og der var det så, at George Lucas fik den idé, hvorfor ikke sætte en person ind i robotten, så robotten ligesom kunne lave nogle bevægelser, som minder om, hvad en person ville gøre. Og det er der, hvor at Kenny Baker kommer ind i billedet. Og Kenny Baker er en dværg, som er omkring 1,10 meter høj. Og han passede perfekt i højden til R2-D2. Så deres idé var, at han skulle kunne være inde i R2-D2 og ligesom kunne lave de her forskellige små bevægelser, som der ligesom skal til for at få R2-D2 til at se lidt mere levende ud. Derefter tager man fat i Bill Harman, som er en snedker og tømrer, som også er blandt andet det her Star Wars-projekt, og siger til ham, gider du at bygge en prototype af R2-D2, som Kenny Baker kan være inde i? Fordi det er ligesom det, der sætter benchmarken for præcis, hvilken størrelse og udformning skal R2-D2 have i virkeligheden, for at det ligesom fungerer, fordi Kenny ligesom skal kunne være i den. Og der bliver så udarbejdet den her træprototype, og ja, den ligner ikke R2-D2, og alligevel gør den jo ret meget faktisk, hvis man kigger på den. Altså, den har jo alle de her basale kendetegn, som R2-D2 har. Altså, hvis man ikke kendte historien og bare så det billede der, så vil man tænke, okay, der er en eller anden, der har prøvet at bygge en kopi af R2-D2 ud af træ, og det er godt nok ikke blevet helt vellykket, men den ligner da R2-D2. Men det er altså den første prototype af R2-D2. Og derefter, så bygger man så 5 forskellige robotter, og det er sådan lige med et lille plus-minus, fordi det er faktisk lidt uklart, hvor mange robotter, der præcis blev bygget til den første Star Wars, altså A New Hope. Der blev i hvert fald bygget 2 Kenny Baker-modeller, det vil sige 2 robotter, som Kenny kunne sidde inde i, eller stå inde i, var det nærmere. Hvis man kigger rigtig godt efter på diverse tegninger og billeder fra filmen, og også i selve filmen faktisk, så kan man se, at Kennys ben ligesom stikker ud af bunden af R2-D2 og går ned i hver sin fod. Og det er jo netop for, at han ligesom kunne bevæge sig indeni og få R2-D2 til at, ligesom at lave nogle små bevægelser. Men lige så snart at R2-D2 er i det, der hedder trebens mode, det vil sige det midterste ben er klappet ud, så er det enten en fjernstyret R2-D2 eller en R2-D2, der bliver trukket med snor. Så der blev lavet i hvert fald 2 robotter, som Kenny kunne være inde i. Og så blev der lavet 2 eller 3, hvor at de var fjernstyret i større eller mindre grad. Og så vidt jeg altså har kunne finde frem til, så blev der lavet 3 fjernstyrede. Men 2 af dem var normalt fjernstyret, hvor at den bare havde det tredje ben stikkende ud hele tiden. Og så var der en tredje udgave, hvor den netop kunne vippe og skyde det midterste ben ud. Men det var omvendt også det, den kunne. Altså, den kunne ikke rigtig køre ordentligt. Og det kan man faktisk se i en af scenerne på A New Hope, hvor R2-D2 står for enden af en gang, og så vipper og skyder det midterste ben ud, og så kører. Og lige hvor han begynder at køre, der klipper man simpelthen til en anden scene. Og hvis man ser fraklippene derfra, så er det der, hvor han vipper, kører det midterste ben ud, og så kører han noget, der ligner 1 meter, og så tager han sådan en 90 graders sving simpelthen ind i kanten af kulissen. Så de havde kæmpe store udfordringer med den robot. Og den blev kun brugt til de der scener, hvor han ligesom skulle gå i trebens mode, eller omvendt den anden vej. Men der blev også ødelagt rigtig mange af de her robotter i større eller mindre grad. Og det er sådan noget, jeg i hvert fald har fundet ud af efterhånden, som jeg har begyndt at interessere mig mere og mere for R2-D2, og blandt andet i forbindelse med det her projekt. Der er virkelig mange sjove historier og rigtig mange sjove billeder
taget af R2-D2 i forbindelse med optagelserne af de første 3 Star Wars-film, og især af den allerførste der. Fordi man kan se, at der er forskellige paneler på ham, der skifter plads for forskellige farver. Det, der hedder holoprojektorerne, som er sådan de der 3 små dimser, som sidder og stikker ud af hovedet på ham, jamen, de skifter også farve på den måde. Enten at yderringen på dem skifter farve, eller der sidder en inderring, som ligesom er den, som holder den fast inde i hovedet. 2 sekunder. Jeg henter lige. Jeg kom lige i tanke om, jeg havde jo printet sådan en her, bare for sjov. Det er en af holoprojektorerne til R2-D2. Og som jeg jo vil sige før, altså man kan se næsten fra scene til scene, hvor R2-D2 er med, at den yderste del her, den skifter farve. Den går fra enten at være sølvfarvet til at være sort, eller den er grå. Og det samme gælder, at der sidder en ring, som ligesom holder den her fast inde i hovedet på R2-D2. Og den ring, den er blå, den er sølvfarvet, eller den er sort. Og den skifter simpelthen placering på R2-D2's hoved. Der sidder jo de her 3 holoprojekter ovenpå. Og sådan fra scene til scene, så skifter den der ring farve. Og det er simpelthen fordi, at de robotter gik i stykker for et godt år. De havde rigtig mange faceplants og sådan noget, hvor robotten er væltet og gået i stykker. Og de blev nødt til at reparere dem on-set, og enten måtte male tingene om igen, eller spartle og banke nogle buler ud og sådan noget. Eller også så måtte de simpelthen Frankenstein en R2-D2 ud af dele fra nogle andre, der var gået i stykker. Så det er derfor, at han faktisk skifter udseende hele vejen igennem. Og det er rigtig skægt, hvis man kender den historie, og så sætter sig ned og ser den første Star Wars, altså 4'eren A New Hope, og ser den aller første scene, hvor man ser R2-D2 og C-3PO rende rundt i gangarealet, imens Darth Vaders tropper er ved at invadere den her blokade-runner. Der kan man simpelthen se, hvis man pauser og kigger rigtig grundigt efter, så kan man se, hvor smadret R2-D2 er. Den er fyldt med buler alle mulige vegne, altså. Og der er paneler, som mildest talt bare er tapet fast. Man kan se, at de ikke sidder ordentligt fast, at man har sat dem fast med et eller andet. Og det er fordi, det faktisk er en af de sidste optagelser, man lavede. Så den første scene i den første Star Wars er faktisk en af de sidste scener, man har optaget med R2-D2. Så der har han været alt muligt igennem. Der har han været i Tunesien, hvor man har optaget de her scener, hvor Jawaerne prøver at sælge R2-D2 og nogle af de andre robotter ude i ørkensandet. Han har været alle mulige forskellige steder, og navnlig været i M Street Studios adskillige gange og væltet rundt på forskellige kulisser. Og så står han så der og skal være med i nogle af de aller sidste scener, som så ender med at blive de første scener, men der er han altså virkelig godt og grundigt ramponeret. Og i den forbindelse, der må jeg altså lige påpege noget, som er faktuelt forkert, hvis man sætter sig ned og googler, hvem der har skabt R2-D2. Hvis man søger på Google på Who Created R2-D2, eventuelt efterfulgt af Star Wars, så vil man i næsten alle tilfælde støde på et navn, der er Tony Dyson. Og Tony Dyson er en mand, som optræder med mange billeder sammen med R2-D2. Og han døde i 2016. Og i den sammenhæng blev der skrevet en nekrolog af en eller anden avis, og der er ikke rigtig nogen, der kan finde ud af, hvem der egentlig startede det, men hvor at Tony Dyson blev fremhævet som skaberen af R2-D2, altså The Father of R2-D2 is dead. Og det er med alle andre aviser kopieret det der i større eller mindre grad, og fremhævede Tony Dyson som skaberen af R2-D2. Og det slog hele vejen igennem, sådan at hvis man sætter sig ned og kigger på Wikipedia i dag, så fremstår Tony Dyson også som at være skaberen af R2-D2. Og det er altså ikke helt rigtigt, men omvendt er det ikke helt forkert alligevel. Han er ikke den oprindelige skaber af R2-D2, for det er nemlig John Stiers, hvis man virkelig skal sætte sig ned og kigge på, hvem er det, som sådan fysisk har været med til at bygge R2-D2, altså hvem har været ham, der har ledet udviklingen af R2-D2. Men omvendt, så kan man sige, Ralph McQuarrie var jo ham, der tegnede de originale tegninger, og ligesom havde idéerne om, hvordan han kunne se ud, baseret på, hvad George Lucas havde af idéer.
Men hvorfor var det, at aviserne overhovedet startede med at lave den kobling med, at Tony Dyson havde skabt R2-D2? Jamen, det er faktisk fordi, at han, hvis det skal være helt rigtigt, faktisk har skabt R2-D2. Og nu ved jeg godt, det lyder fuldstændig syret. Men Tony Dyson har faktisk rigtig meget med R2-D2 at gøre. Forklaringen ligger i, da man var færdig med at optage Star Wars nummer 4 A New Hope, altså den første, der kom i biograferne, der var R2-D2 som robotrekvisit, hvad vi nu skal kalde det. Alle versioner af ham var simpelthen så smadret og medtaget, at de kunne praktisk talt ikke bruges igen til noget som helst. Der står et par stykker museumsmæssigt udstillet, men de har aldrig været brugt til andet end at optage denne her Star Wars A New Hope. De blev ikke brugt i de efterfølgende film, som Empire Strikes Back. Det er 5'eren, der hvor man er ude i snelandskabet, hvor de her store firbenede AT-AT'er går og sådan noget. Og de er heller ikke med i 6'eren, Return of the Jedi, men der er jo R2-D2-robotter med. Men det var ikke dem, som John Stiers var blandet ind i at lave. De kontaktede The White Horse Toy Company. Og The White Horse Toy Company ligger også i England. Og Tony Dyson ejede det firma. Og han var navnlig rigtig dygtig til at lave ting, som var fjernstyret og skabt ud af plexiglas, plastik, glasfiber og lignende. Han gik rigtig meget op i at kunne støbe ting. Og det var jo super smart, når man nu ligesom gerne vil have endnu flere R2-D2'er og kunne sådan ligesom masseproducere dem uden de samme store omkostninger, som der var ved at lave de her aluminiumsversioner af R2-D2, som man brugte til A New Hope. Og det er der, hvor at Tony Dyson kommer ind i billedet. Han er manden, der tog mål og tegninger og alt muligt af de her gamle ramponerede R2-D2'er. Og ud af det skabte en form faktisk, en fysisk støbeform, til at kunne støbe nogle nye glasfiberskaller af R2-D2-kroppe og ben og fødder og alt muligt, som man ligesom kunne sætte rundt om nogle aluminiumsrammer, og så på den måde skabe nogle flere R2-D2'er. Og han endte så med at skabe 8 R2-D2'er alt i alt. Der var noget med, at der var 2 styk til Kenny Baker igen, og så var der så 6 styk, som var forskellige former for fjernstyrede R2-D2-robotter. Og de blev brugt både til 5'eren, og de blev brugt til 6'eren. Og derfor er det jo egentlig rigtigt nok, at han faktisk også er en af skaberne af R2-D2. Men han er ikke skaberen, den originale fader af R2-D2. Det er han altså ikke. Men han er helt klart en af skaberne af R2-D2. Og der skete faktisk også nogle forandringer fra den første A New Hope-version af R2-D2 og frem til man ligesom fik lavet de her R2-D2'er, som er i 5'eren og 6'eren. De har altså ændret sig lidt. Der er kommet nogle andre detaljer på dem og sådan noget. Og navnlig mest af alt, de er alle sammen helt ens. Der er ikke noget med, at nogle paneler flytter sig rundt og sådan noget, og de bliver mere og mere bulet undervejs igennem filmen. Det gør de altså ikke. Der er ekstra R2-D2'er. Der er så bare en lille detalje, som igen er sådan noget, der virker lidt faktuelt underligt. Og det er, at da Tony Dyson ligesom er færdig med at lave de her robotter, så ansøger han faktisk George Lucas om at få lov til at lave nogle flere. Og det nægter George Lucas, hvilket resulterer i, at Tony Dyson bliver rigtig, rigtig sur, og offentligt har udtalt, at det kan ikke være rigtigt, at han ikke må få lov til at lave R2-D2, når det ligesom er ham, der har skabt ham. Og det er måske det, som aviserne faktisk har fået fat i, fordi der har været noget nyhedsbeef omkring det der. Man kan finde nogle artikler om det, hvor at han absolut ikke er særlig begejstret over, at George Lucas har forhindret ham i at lave flere R2-D2-robotter. Så det er nok det, som aviserne har fået fat i, og derved lavet koblingen til, at okay, han er den originale fader af R2-D2, og det er han altså ikke. Det er altså John Stiers, og hvis vi skal køre helt tilbage, Ralph McQuarrie, som er dem, der
oprindeligt startede med at lave R2-D2. Og som du kan høre, så er der jo lige pludselig flere forskellige versioner af R2-D2. Altså man kigger på, hvornår er den pågældende model lavet. Altså hvilken film er den egentlig fra. Og der kigger man meget sort-hvidt på, jamen altså er det en ANH-model af New Hope med de specifikationer og det udseende, som R2-D2 havde i A New Hope, den første Star Wars? Eller er det en ESB-model, altså Empire Strikes Back, som er en model, som Tony Dyson ligesom designede med udgangspunkt i ANH-modellen? Og det er jo så lige pludselig to forskellige versioner, og det er dem, som man generelt deler verden af R2-D2'er op i, fordi alle de efterfølgende R2-D2'er, som er kommet i de efterfølgende film, tager udgangspunkt i ESB-modellen, altså den model, som Tony Dyson skabte til Empire Strikes Back og Return of the Jedi, og ikke i den oprindelige ANH-model. Og som om det ikke er forvirrende nok, så er der faktisk flere forskellige underkategorier under de her to modeltyper. Men lige så snart vi begynder at snakke om de her underkategorier, så begynder vi at bevæge os væk fra filmverdenen, hvor det handler om robotter som rekvisitter til optagelserne af filmene, og over i klubverdenen i stedet for, hvor det er sådan nogen som mig, som bygger sådan nogen. Men alt det der, det gemmer jeg til næste afsnit.